phone. Is that? Yeah. Jeg synes, jeg tændte den gang. Der er nogen, vi har med at lukke den sidste denne gang. Ja. Ja, så må vi prøve, hvad vi kan. Så må vi se, hvad vi kan. Thank you.
Tilpasningsklap. Ja. Ej, det var en mærkelig. Jeg koncentrerer dig igen. Thank you.
Det kan du sgu da sagtens.